Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi nemlig lave en kæmpe mælkesnitte, fordi jeg har virkelig, virkelig meget lyst til mælkesnitte, og det er sommer, der er sol og glade dage, og så får man sgu lyst til mælkesnitter, i hvert fald i min optik. Så i dag der skal vi lave en kæmpe mælkesnitte, og jeg har Nikolaj med, som er i stuen i hvert fald. Nico! Her kommer han jo. Han er vores medhjælper i dag. Hvor god er du i køkkenet, Nikolaj? Fra 1 til 10? Altså, en solid 2, tror jeg. Okay, så det bliver mig, der laver mad i dag? Ja, det gør det nok. Okay, fair nok. Men ja, i dag der skal vi lave en kæmpe mælkesnitte, og vi er lige ved at handle. Og vi følger en YouTube-video, som er på tysk. Ingen er på tysk. Men der er engelsk undertekster, og ja, det er oversat ned i beskrivelsen også. Så jeg tror, vi kan få det til at fungere, så lad os egentlig bare komme i gang. Lige nu er vi i gang med at tegne selve den kæmpe mælkesnitte ned på papir, så vi har størrelsen på den senere hen, når den skal samles. Den er 30 gange 14 og 8 høj. Og Nikolaj han går stadig i skolen, så det er ham, der får lov til at lave det her. Så stor bliver vores mælkesnitte. Vi har fundet tingene frem, og vi har varet lavet fra starten, så I ikke skal kigge på det. Men til at starte med, så skal vi lave dejen, vi skal lave en kage på den. I guess, det brune i mælkesnitten. Til starten skal vi bruge æg, sukker og mælk. Så jeg kan gøre det her uden. Det gik ikke så godt. Der er ikke noget. Jeg har styr på min æg, okay? Vi er nu kommet til punkt 2, og vi skal se vores mel og vores kakaopulver i vores blanding. Og det samme skal vi også gøre med melen. Til sidst skal vi have bagepulver i også, og det er bare en teske. Det skal også sige. Hva? Okay, manden gjorde det i videoen. Bagepulveren skal også sige, okay, det har jeg ikke prøvet før. Tak. Det her, det skal ikke piskes, det skal vendes. Lidt ligesom hvis man laver en anden form for creme i hvert fald, fordi at vi ikke vil have luften ud af vores dej. Smart, smart. Det skal bare vendes. Ikke piskes. 2 timer senere. Vi er blevet færdige med vores dej, og vi er også blevet færdige med vores brædepande, fordi at vi har ikke en brædepande, der er direkte 30 gange 14. Så vi har været kreative og prøvet at lave en sæt med nogle pinde og nogle skåle, der må godt må komme i ovnen, for at vi får den rigtige form. Og Nikolaj, han er nyttig. Han er så god til at røre rundt. Tak. Vi håber, at den kan holde. Den sidder fast med nogle pinde og ja. Så jeg tænker, du hælder. Skal jeg hælde? Ja, okay, du overtager. Jeg overtager. Vi håber, vores geniale idé her virker. Jeg synes, det ser godt ud. Jeg tror, det ser godt ud. Jeg tror, det er fint. Jeg tror ikke, den bliver helt firkantet, vores mælkesnitte. Okay. Yes. Den skal være i ovnen i 5 minutter, så vi tager tid. Det bliver spændende. Yes. Imens vores kage er i ovnen, så skal vi til at lave cremen, og til start, så skal vi bruge en masse flødeost. Det flyder også, vi har en original på videoen, det har vi ikke, så vi købte noget, der minder om. Og jeg kiggede også på den danske opskrift, og hun brugte også bare normalt, fordi det er flødeost. Så det er det, vi bruger. Oh yeah. Jeg håbede, det kunne skubbes ned i. Nej. Jo, sådan. Lask, siger jeg det bare. Ja. Vi skal bruge 500 gram, og vi havde en på 200 ekstra, så den skal vi lige over. Boom. Så er det tid til honning nu i hvert fald. Og der har vi også gjort 50 gram honning klar, som bare skal vi ned. Og så pisker vi. Yes, det må vel være fint. Og hvad er det næste? Nu skal vi have flormelis. Og nu skal det piskes igen. Nikolaj har styr på opskriften, jeg gør det bare. Ja, men så det. Det er mig, der lever på opskriften, og hun lever på at lave det. Så prøver vi igen. Og jeg er bange. Åh, jeg har lavet squats. Altså, no kidding. Vores plan virkede dog. Vi har ikke fået helt kanten med. Jeg prøvede lige hurtigt at få det skubbet ned i kanten, inden vi puttede den ind, men det kunne jeg simpelthen bare ikke få lov til. Så det kan godt være, at den bliver lidt mindre, men vi har stadigvæk en god størrelse. Hvad siger du, Nikolaj? Vi er kloge. Jeg er tilfreds. We did it! Den skal køle af i hvert fald, og så laver vi videre med creme. Vi skal til at lave fløde. Til at lave noget fløde. Noget creme. Vi har jo som sagt fået lavet vores creme, og vores dejlige kage, den bliver afkølet. Og så skal vi lave flødeskum, som skal ned i vores dejlige creme sammen med noget vaniljepulver. Yes.
skal åbenbart også lige have vaniljepulver i her. I den her mix havde vi overhovedet ikke glemt, og det er to, tror jeg. Vi følger som sagt sådan en tysk opskrift, og i Tyskland der har man åbenbart sådan nogle poser med vaniljepulver i. Og han ville have, at vi skulle putte poser af vaniljepulver i, og det har vi ikke. Så vi var lige inde og google det, og det er sådan cirka to teskeer. Men det er fedt at vide, hvis det smager sådan alt for crazy. Lidt flødeskum nu. Ej, det tror jeg. Nu er det. Vi skal have vores flødeskum ned i vores creme nu. Og jeg håber, at det går okay. Og den her gang skal det også vendes. Vi vil ikke miste luften i vores fantastiske kæmpe mælkesnitte. Mælkesnitte? Hvad sagde jeg? Prøv lige igen. Jeg vil ikke have vores lasagne. Du sagde mælkesnitten. Med mælkesnitten, hvad var det? Det skal lige hurtigt siges, folkens. At vores kære tyske fyr, han putter sådan noget i, der gør, at det bliver mere stift. Stivelse? Ja, men det tror jeg ikke helt, det er. Sådan, ja, ligesom når man putter i sovsen, for det bliver mere sådan tykt. Yes, det har vi ikke. Så vi håber på, at det bliver okay, men vi har kigget på en dansk opskrift, og hun puttede det ikke i. Så vi satser på, at det bliver okay, og det skulle være i cremen. Men vi håber, at når det kommer i køleskabet, at det bliver okay. Jeg bliver nødt til at stå på tær, så jeg kan komme ordentligt op. Struggles at være lidt mindre her. Jeg tror, den er der nu. Nu kan jeg se nogen. Det er super. Vi gør det. Yes, den er der den nu. Den ser god ud. Ja. Kan vi få et like på den her? Ja, super. Vi skal til at skære vores kage ud, og vi har som sagt vores skabelon her. Og jeg ved ikke lige helt, om den sådan passer helt perfekt, men det kan godt være, at vores kage bliver en lille smule mindre ud siderne. Her er vores kage. Vi cutter lidt af vores mælkesnit i dag, fordi at... Ja, vi har ikke nok kage. Ja, meget bedre. Meget bedre. Jeg kan mærke, den er der nu. Den er her nu. Vi skal prøve at se, om vi kan få samlet den i hvert fald, fordi efterfølgende så skal den ind i vores køleskab i 2 timer, tror jeg. Så vi prøver at få den samlet. Og så er det bare creme, eller hvad? Ja. Oh my god. En god kong creme. Vi har rigtig meget creme, så den kommer nok til at være sådan, du ved, dobbelt så stor bare under creme. Prøver. Vi prøver at smøre lidt på. Det kan godt være, at vi ikke behøver at skulle bruge det hele. Nej. Fordi det bliver måske lidt for ulækkert. Nu har en masse hvid creme her. Oh, klask. Stadig okay creme tilbage herovre. Jeg synes, det begynder stille og roligt at få et lille lag, der siger noget her. Jeg tror ikke, der skal mere creme. Nej, jeg tror, vi dropper resten af cremen måske. Hvor meget har normalt mælkesnittet? Og det er hendes finansmælkesnit der. Den har altså også et ret højt lag. Ja, nu kom der lige et ekstra lag på der. Okay. Man ser i forhold til den anden der. Ja, lad os prøve at lægge nogen på. Nu har vi en mælkesnit. Prøv at komme over til her. Så har vi sgu en mælkesnit med. Vi har rent faktisk formået at lave en meget clean mælkesnit. Den er faktisk ikke slem. Den er faktisk ret pæn. Det er en af de bedre. Det er sådan en, man godt kunne bruge penge på nede i supermarkedet. Nå, jeg vidste, at jeg kæmper mælkesnitter, by the way. Ja, vi laver vores egen business. Vil folk være interesseret i det? Husk at like. Husk at selv om. Kommenter, hvad I vil give for den. Vi har faktisk formået at lave en kæmpe mælkesnitte. Ej, det er sgu okay. Den skal egentlig bare ind i køleskabet nu, og så kommer vi tilbage om 2 timer, når den er færdig og forhåbentlig perfekt. Det er nu 2 timer senere deromkring, og vi skal kigge til vores kæmpe mælkesnitte, som venter så fint ind i køleskabet. Så lad os se, om den er sådan okay, om den er live. Oh my god, den er gigantisk. Og det er sådan stift. Og det er sådan dejligt stift, ligesom en mælkesnit. Oh yeah, oh my god, jeg er spændt. Okay, min kat spiser nu, kan I høre det? Timing. Hej Misha. Hvis I kan høre en kat i baggrunden, så er det min. Bare roligt. Jeg tænker, at vi har ventet længe nok, og nu skal vi i hvert fald prøve at spise den her. Og det er jo lige, hvordan man lige griber sådan den her mælkesnit an. Især når det er en ekstra, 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 ekstra large en. Men jeg tænker vel bare, at vi kutter den ud i sådan en lille mælkesnitteform-agtig. Ej, den ser pæn ud indeni. Må lige se. Den er faktisk super smuk. Ej, den er faktisk ret pæn indeni. Okay, skal jeg starte at tage den første bid, eller hvad? Ja, det er jeg får en hint af mælkesnitte. Men på grund af den flødeost, vi måske har brugt, så smager den lidt flødeost-agtig. Men jeg synes ikke, det er slemt overhovedet, ikke? Jeg havde amlet med alle barn. Vil du spise? Vil du prøve? Ja, det er lige før. Okay, Nicolaj, han får en teste her.
Jeg vil sige, creme er meget sådan let i det, og ikke sådan så fluffy ligesom, I don't know, som i en normal mælkesnitte. Det smager faktisk okay. Det er ikke slemt overhovedet, ikke? Jeg har faktisk rent med værre. Oh, wow, det er mig, der bakker den sådan mere eller mindre. Tak, nemlig. Ja. Vi er lige nu 69 kroner, så... Ja, vi sælger den her på auktion. Ja, let's go. Det var alt for den her video i hvert fald. Det var skideskægt at prøve at lave en kæmpe mælkesnitte. Skriv endelig ned i kommentarerne, hvis I synes, vi skal lave en Mars bar, en Twix, hvad der ellers, Milky Way. Hvad der ellers, er der andre? Snickers hedder det på engelsk, Snickers. Skriv det endelig ned i kommentarerne, og så kan det være, at det kommer til at ske. Jeg håber virkelig, at I nyder den her video, så meget som vi er nødt at lave den her kæmpe mælkesnitte. Tusind tak, fordi I så med. Hej hej.